Inde i det hus der. Og bagved huset også. En død ligger der. Nice. Han er til venstre derfor. Skal jeg brænde ham? Tagge ham om der til venstre side. Han har chokket hans kammerat dernede. Når han er blevet choked. Ja. Flam. Han er der. Der var en der. Han døde, ham der. Et skud, man! Sådan! Fuck, det så lækkert ud herfra. Got fucked up. Gå ned, gå ned. Ja, pas på! Kom nu væk med det fucking poison der, altså. Han døde den. Nice.